Så bruger jeg bare lyset fra min telefon. Ej, det er virkelig mørkt herude. Ja, det er lidt uhyggeligt faktisk. Men kan vi ikke bare blive færdige, og så skal vi også komme hjem? Jo. Sara, kan du vente på mig? Jeg skal lige på toilettet. Ja, men skynd dig. Jeg kan ikke vente så længe. Er du snart færdig, Emilie? Ja, jeg kommer nu. Okay. Godt, vi går. Hvad er det egentlig klokken til, at det er mørkt? Ja. Åh, endelig. Det er så mørkt dernede. Shit, jeg har glemt min mobil. Vil du have mig ned? Nej, det gider jeg godt nok ikke det. Det er så mørkt, det må du gøre selv. Fint. Fuck mig en bankboks, hun ikke tør at komme ned med mig. Emilie, det er sådan, du skal ikke sætte flere mannequiner, det er så sjovt.